Og skal vi se kampleder Jørgen Hammer i ringen. Med de to bokser Emil Mondrad fra Sankt Jørgen og Oliver Ravnkilde fra KVIK. Og efter den her kamp er der en kort pause på 10 minutter. Kampen er en letvægtskamp U19, og den går over 3 omgange af 3 minutter. I det røde hjørne har vi Emil D. Mondrad fra Sankt Jørgen Bokseklub, og i det blå hjørne har vi Oliver Ravnkilde fra KVIK. Tredje og sidste omgang. Første omgang. Ringen
Anden omgang. Og vi skal bruge kampleder Peter Christiansen i dette samme. I det røde ringhjørne fra SIK Fejr, tag godt imod KVIK Qatar. Og på det røde ringhjørne fra Slagelse Bokseklub, tag godt imod Haris Bujanovic. Kampen er som sagt en lille weltervægtkamp ind til 64 kilo og bokses over 3 omgange af 3 minutter. Første omgang. Yeah.
til altid ikke. Vi har en afgørelse i letvægtskampen med pointene 26-6. Og dansk begyndermester 2012 er det det blå hjørne, Oliver Ravnkilde fra Fikbæger. Og vi har nu en pause med boksning her i ring B. Men vi har en lodtrækning fra Kuani, som jeg giver mikrofonen videre.